Mathias Hebo 5-2 i dag mod HK og Brormann til alle lykkefansen, der ikke har haft mulighed for at se kampen. Hvordan var kampen i dag? Vi havde meget styrker på det i første halvleg. Der havde vi foran 4, tror jeg, og spiller godt. Så til sidst blev det for sjuske, synes jeg, for os. Men dejligt at få nogle meter af benene, men så mangler vi lige lidt, synes jeg, i hvert fald til slut. Og på meter af benene, det er den første rigtige test mod et andet hold end bare den interne kamp. Hvad har I ligesom varmet op på her i de to uger, I har været på træningsbanen siden vinter? Ja, det var særligt. Det handler om for mange meter af benene, ikke? Og få noget luft ind i lungerne, så vi står klar til OB den 2. februar. Så vi har trænet hårdt og givet den gas, og så står nok på næste uge med en masse løber og styrke. Jeg skal ikke holde på noget mere. Det er minus 5 grader her, så ind med dig. Ja, tak for det.